Skal vi have det her pissegæg af. Og jeg glæder mig lidt til, så vi kan få det hele af. For jeg ved ikke, om jeg har skraber nok til det, fordi det er fandme noget. Lad os få det af. Okay, hurtigt, skal jeg beholde det her overskæg? Det kunne meget grineren, kunne det ikke? Prøv lige at skrive den dernede, jeg beholder det til i morgen. Så hvis I skriver det fucked up, så sletter jeg det. Så eraser jeg det. Men jeg er i gang med at lave mad lige nu. Jeg ved godt, jeg slet ikke har startet vloggen rigtigt i dag. Jeg er i gang med at lave faktisk aftensmad lige nu, fordi vi skal ud til byen lige om lidt og filme. Eller lige om lidt. Vi skal være ude klokken 9, klokken 8. Halv 8 skal vi være der. Men jeg synes, min mad begynder at lukke lidt brændt, så jeg lige forordner det. Fuck det, prøv at jeg tager det af nu. Jeg kan simpelthen ikke se på det, men det ser så dumt ud, mand. Jeg tager det af. Jeg skal ud og filme nogle kammerater, der skal spille til et eller andet. Jeg ved ikke helt, hvad det var, men jeg kom til at love, at jeg godt kunne filme til det. Så det skal vi ud og gøre. Hold kæft, jeg skal i hvert fald lige rense linsen inden. Men det skal vi ud og gøre. Jeg skal huske at have nogle rene batterier med, skal jeg så sige. Nogle opladte batterier og sådan noget med. Det skal jeg også huske. Og så må vi se, hvor meget jeg får filmet. Når jeg skal filme et andet, kunne jeg gennembruge klippene eller sådan noget. Får vi se. Men det er til noget. Det er ikke noget stemningsvideo, musikvideo. Det ved jeg ikke, hvad det ender med at blive til. Men ja, det er nogle rimelige noget fucked up musik, de laver. Men det kommer jo nok til at høre lidt af, når vi kommer derind. Men nu er jeg lige spist færdigt. Og lige nyde mit nye babyansigt. Fordi det andet, det så jo slet ikke dumt ud. Men ja. Det vil jeg lige få gjort. Hvad fanden kan jeg holde de bukser her? Og vi er på vej ind til byen nu. Jeg har en ny jakke på. Kan I lide den? Vi skal derind. Jeg har faktisk lidt travlt. Jeg er lidt bagud i tidsplanen, som der ikke er nogen. Det er derfor, jeg er bagud i den. Men vi skal derind besøge lige op til dem. Lige smide tasken her med min computer i og sådan noget. Så skal jeg lige have renset linsen. Den er stadig beskidt. Lige have batterier. Og så er jeg frisk. Så nu skal vi bare lige skynde os ind til byen, så vi kan komme op til dem. Så lad os gøre det. Ligner jeg en, der til det andet køn, når jeg drikker den her? Det var fordi, du var eneste, der var derhjemme. Det er min mor, hun drikker. Smager fint nok. Det er lidt for blidt brus til mig, men man jo leve med, når man ikke selv har købt noget. Fanden der posten, den ligger. Jeg kommer altid til at blande sådan tre forskellige steder sammen. Ej, jeg skal nok finde det. Jeg glemmer konstant, at jeg har det der fucking hul i lommen, mand. Det ender med, at jeg smadrer min mobil eller taber den, eller fordi jeg kommer til at putte den ned i den lomme igen. Det var sgu det, hvor jeg troede, det var. Åh, oh, fuck, jeg skal huske den der lens der, mand. Der er bare, hvilke fanden der er at spille på. Den skal lige pusses, men ellers så er jeg på vej derind. Så vi se. Skal jeg huske, jeg ved ikke om... Jeg tror, jeg kommer til at bruge nogle af de klip, jeg laver inden til selve koncerten, eller hvad det er i dag. Men nu vil vi se, hvad fanden jeg får filmet. Men må vi kigge på jo. Det finder vi ud af. Der er masser af minører, herinde. Der er sol. Ja,
Godnat. Hej.